Vi har interviewet 79-årige Ib Pedersen om hans relation til Aarhus. Han har boet i Aarhus det meste af hans liv. Hans familie bestod af hans mor og en far og en lillebror, som er 4,5 år yngre end ham. Ib fortæller os om hans liv som barn og ung i Aarhus, hvor han kom ind på, hvordan livet var, da krigen tog sted. Det var sådan, at da jeg var 7,5 år, der flyttede vi uden for byen til Hasted. Men jeg startede det første år i det her Brobjergskolen der, men det her Frederiksved-skolen. Der var nemlig en pigeskole og en drengeskole, og jeg gik i Frederiksved-skolen. Men dengang, der gik der både piger og drenge i den samme skole, fordi tyskerne havde taget Valdemarsgadeskolen. Så derfor gik vi sammen med piger og drenge dengang. Og der nåede jeg så lige det første år her i Aarhus. Så flyttede vi til Hasted, mine forældre og min bror og jeg. Hvordan forløb en almindelig skoledag? Jamen, den forløb jo, den startede altid med fællessang. Altså, vi mødtes i aflagen, og så sang vi en morgensang, som regel jo, ikke også? Det var som regel en morgensang. Og så var det jo nok en ganske normal skolegang med altså undervisning, dansk undervisning og noget. Jeg havde det problem, jeg var venstrehånden, som det hedder i dag. Dengang hed det kajthånden. Men jeg måtte ikke skrive med venstre hånd. Det måtte man simpelthen ikke dengang. Så jeg måtte få til at øve mig i at skrive med højre hånd i pludselig. Det var faktisk et stort problem. Altså, det blev simpelthen taget øje med, og så fik en over fingrene, hvis det var sådan. Dengang måtte man jo godt slå eleverne. Der er jo nok noget større frihed i dag, end der var dengang. Altså, vi havde jo... Det var jo ikke Peter og Susanne, men vi havde som lærer. Det var Herfru Jensen og Folken Poulsen og hvad de ellers hed. Altså, og vi sagde de til dem. Det lyder nok lidt fjernt for jer, men det gjorde vi simpelthen. Jeg synes, det er bedre, fordi vi er jo direkte bange for den. Der er ingen grund til det, jo vel. Som, hvis de ikke lige fik deres vilje, så måtte de jo slå os. Det var først, da jeg blev ældre. Og jeg var ikke så... Nu ved jeg ikke, hvor unge jeg er, men jeg tror ikke, jeg var så ung, som jeg er, før jeg begyndte at gå i byen om aftenen og sådan noget. Der var vi noget ældre dengang. Altså der var vi i hvert fald 16-17 år eller sådan noget. Vi spillede håndbold. Vi spillede en del håndbold, der hvor jeg boede. Og så havde vi jo nogle forskellige steder, vi mødtes ved. Altså der var en af vores gode venner, der var i lærling på mejeri. Han havde sit eget værelse, og det var altid godt, vi kunne være der. Ikke? Men så kunne vi jo godt se at få en øl, uden at der var nogen, der vidste noget. Dengang jeg var barn, der var vi fattige. Vi var virkelig fattige. Altså, der skulle jeg have... Jeg tror, indtil jeg var indtil jeg begyndte at komme i lære. Jeg kom i lære som det har været da jeg var 16 år. Jeg kom i lære som handels- og kontor. Og jeg tror, jeg fik 5 kroner. Men der var simpelthen ikke penge mere fra mine forældre at sige. Det var der ikke. Altså, jeg er som sagt født i 1937 også. Og der kom krigen jo så den 9. april 1940. Men altså, vi mærkede det der, ikke også, fordi vi så jo, altså herinde i byen, der så vi jo
tyske soldater hver dag og sådan noget. Og dengang jeg var et par år, der flyttede vi ud på Silkevej. Og der, hvor vi bor i Jysk, og det der ligger nu, det var helt åben mark. Det var vores legeplads, der legede vi altid ned. Og der legede vi nemlig en dag den 31. oktober 1944. Og vi havde det jo sådan, at vi vidste, at hvis luftalarmen gik, så skulle vi i beskyttelsesrum lige med det samme. Og det var i kælderen i den ejendom, vi boede i også. Det skulle vi hurtigst muligt. Og så gik vi, og vi var en 3 stykker, der rendte og legede dernede på det der græsareal, der var dernede. Og så kom der lige pludselig en hel stribe af fly hen igennem. De fløj hen over Brabrand Sø, og de svingede lige nøjagtigt op. Lige over, hvor vi legede. Og vi syntes jo, det var fantastisk. Vi kunne ikke se, hvad det var for en type fly. Det var så i visse, så det var engelske fly. Men vi vidste jo til gengæld også, at så lang tid luftalarmen ikke havde lyttet, så var det ingen fare på ferie. Ja. Men det vil så sige, at de havde fløjet så lavt hele vejen over igennem Jylland. De kom fra England af. Hele vejen over igennem Jylland havde de fløjet så lavt, så man ikke kunne se dem på den tyske radar. De havde simpelthen næsten rørt ved jorden. Ikke? Og så svingede de op der. Og det var så dem, der fløj op og bombede universitetet, som var Gestapos hovedkvarter. Min farmor, de gemte, de fik nogle af de der illegale blade. Og de blev altid puttet, bøgerne blev lige taget ud af reolen, så blev de stukket derind bagved, fordi det var ikke nogen, der måtte se, man havde den. Fordi man vidste jo ikke, hvem de kunne finde på at stikke en, eller fortælle tyskerne, at man eller de danske myndigheder, at man læste sådan nogle illegale blade. Så det var sådan noget tysk noget. De fortalte mig i hvert fald, altså der var samtidig, der skete et eller andet ude i området, og så kom der en tyske patrulje ud og skulle se et eller andet, finde ud af et eller andet sådan noget. Og der fik vi i hvert fald besked på, at dem skulle vi ikke snakke med. Vi skulle ikke fraternisere med dem. Men det var jo fjenden. Ja. De havde besat vores land, jo ikke også, så det var sådan noget, der gjorde sig gældende.